Sit, Lulu. Good dog. Regel nummer 3. Fix et problem ad gangen. En udfordring ad gangen. Lad være at gå for hurtigt frem. Tag én ting ad gangen. / trætte hunde er ikke trænede hunde. Og når jeg tager de her to punkter under et punkt, regel nummer 3, så er det fordi, det hænger sammen. Det hænger ofte sammen med gåturen. Vores hunde, hvis de ikke er i stand til egentlig at sidde og vente foran døren, stille og roligt. Få snoren på. Stille og roligt. Kom ud og gå. Stille og roligt. Også i starten af gåturen. Ikke til sidst om et kvarter, når den har krudtet af. Hunde skal ikke starte med at komme ud og krudte af og give den gas, for så er det bare det, I træner. Og vi ser det tit, når folk kommer til hundetræning, og folk går til hundetræning. Det er, ej, jeg har også været ude at gå 5 km med hunden, og den har været ude at krudte af. Ja, det kan jeg godt se, for nu gider den ikke en skid. Altså, nu er den færdig. Den er træt. Den orker ikke mentalt det, den skal i gang med. Så lad være med det, hvis du gerne vil have en trænet hund. Det, der også ligger i det, det er, at alle de issues, der opstår ude på vores gåtur, som vi synes er udfordringer, de kommer selvfølgelig derude, men de løses ikke derude. De løses derhjemme som udgangspunkt til at starte med. Og det vil sige, at hvis nu at din hund den sidder pænt og ordentligt, når vi går ud af døren, får snor på, går pænt og ordentligt i x antal tid, det kan være 10 minutter, så derefter så kan du belønne den ved at sige, nu må du gerne lige gå og snuse og tisse og gøre det, som du gerne vil. Så det der med, at den skal være træt og krudt af, det går ikke. Nu viser jeg lige med Ivy hernede, som er en Levitt Bulldog. Hun er 15 måneder gammel, så hun kan det jo selvfølgelig godt. Men jeg viser jer, hvordan at I opnår tingene. Altså ikke, hvordan I skal træne og alle de her ting, fordi det kan I se på nogle andre videoer. Det her det er jo ikke, hvordan vi træner. Det her det er jo, hvordan at man kan gøre for at få nogle fornuftige hunde. Så kig en gang. Ivy, kom. Nu vil jeg gerne have en til at være henne hos mig jo. Kom, sæt. Og så inden jeg går nogen steder, så venter jeg lige her. Sådan. Så det der med at få den her på, eller klikket, det ikke betyder, at der nok så skal vi gå. Nej. Det er bare, at nu har du fået den på, og så er det det. Så kan du få en godbid, kan du lige vente. Til vi altså siger, at nu går vi en tur. Ivy. Kom. Det her handler ikke om, at der er, at hunden skal få nakkeskade og gå til LP og kigge sådan her på mig, når vi går tur. Det er ikke det, vi træner. Det er ikke det, vi laver. Og det er ikke det, du behøver at lave derude. Det kan man gøre, når man er nørd og har hund som en sport. Vi vil gerne bare have, at der hunden egentlig bare går og ser verden og egentlig bare er der. Ligesom nu. Man kan høre en flyver, der er oppe i luften. Den må hun da gerne kigge op efter, fordi hun er lige op over vores have. Det gør hun ikke engang. Hun tager bare ørerne tilbage. Fordi det er noget, der sker så tit, så de siger, nå, det er det. Men nu kan jeg prøve at vise jer, at når hun nu har gået her, nu har hun jo kun gået her lidt, så tager jeg snoren af hende. Og så siger jeg, nu vil jeg gerne have, at vi stadigvæk går pænt lovende.
Nu vil jeg gerne belønne hende for det, hun egentlig har gjort. Og det vil sige, hun har jo egentlig gået pænt i snoren, ganske kort for at vise jer det. Hun har også gået bare sammen med mig, stille og roligt, uden at være en LP-hund, men bare en hund, familiehund, uden snor på. Og nu vil jeg gerne belønne hende. Så nu tager jeg da lige nogle godbidder her, og smider ud på græsplænen, og siger, jamen, så må du gerne få dem her, skat, ved at gå ud og læse avisen og finde de her. Så ja. Så har hun ligesom fået noget for at gøre det, som jeg godt ville have. Og det her kunne vi lige så godt gøre på gåturen med lang snor på, altså med 10, 20, 30 meter, hvis ikke vi føler, at vores hund kommer på et indkald. Det gør hende her så, men hvis jeres hund ikke kommer på et indkald, så har de der 30 meter på, så har vi hunden i den anden ende, så kan vi stadigvæk belønne dem ved at sige, ud og løbe lidt, skat, og så er det det. Så det er trætte hunde, ud og give den gas, lad være med det til at starte med, fordi det er ikke vejen frem. Det svarer lidt til, at de fleste i hesteverden, nu ved jeg godt, at jeg kan komme sådan lidt galt afsted, men de fleste i hesteverden, de siger også, ej, jeg skal lige ud og krudte min hest af, jeg skal lige lancere den. Lancere betyder, at man står ind i midten, og hesten løber rundt i sådan en cirkel. Nu er den blevet træt og rolig, nu kan jeg sætte mig op på den og gøre ting, og sagde jeg, prøv at høre, sådan træner jeg ikke hest, og sådan har jeg ikke trænet min hest. Jeg har gjort det fuldstændig på nøjagtig måde, samme måde, som jeg gør det med hunden. Men det er jo bare en ny måde at tænke tingene på, når vi taler hest. Og så kan folk sige, jamen, det kan man ikke med en hest. Nej, nej, det er muligt, at man ikke kan det med en hest. Men hvis jeg kan, så kan andre, som har meget mere forstand på hest, end jeg, også finde ud af det. Så det var regel nummer 3. God træning derude.